Hvad har hun gjort for dig? Rigtig meget, hvad de lagde vægt på i den offentlige sektor, synes jeg. Og også rigtig meget, hvordan det er med nye arbejdspladser. Og de gamle især har jeg lagt rigtig meget vægt på. Fordi det synes jeg helt klart har brug for en hjælpende hånd.